Tak for det. Jeg vil gerne starte med at sige tak til den afgående kommission, til kommissær Barnier og kommissær Kroes for det store arbejde, der er lavet de forgangne år, og for alle de fremskridt, der er gjort, der vitterligt er gjort på det digitale område. Og så samtidig henlede opmærksomheden på nogle af alle de udfordringer, som også er blevet skitseret her i diskussionen indtil videre. Og de udfordringer, vi skal tage meget seriøst, hvis det er, at vi vil realisere den her vision om et ægte digitalt indre marked. Gevinsterne forbundet med et digitalt indre marked er jo store. Det er noget, som borgerne kan mærke meget direkte, og et eksempel på et område, hvor et stærkt europæisk samarbejde gør en vigtig forskel. Men udfordringerne er jo mange. Overordnet set så skal vi sikre ens og fair regler over hele EU. Der skal være en større sammenhæng mellem, hvor digitale tjenesteydelser forbruges, og så beskatningen heraf. Og kommissionen skal sikre, at medlemsstaterne implementerer reglerne ensartet, fordi det digitale kender jo ingen grænser. Og hvis ikke vi har regler internt i EU, som også virksomheder uden for EU skal overholde, ja, så søger virksomhederne derhen, hvor reglerne og ikke mindst håndhævelsen af reglerne er slappest. Europæerne skal kunne føle sig trygge på nettet. Vi skal have en ny forordning om databeskyttelse igennem. Det skal give europæiske virksomheder muligheder for at konkurrere, samtidig med at forbrugerne skal føle sig trygge. Og diskussionen om overvågning på nettet efter Snowden-sagen viser med al ønskelig tydelighed, at vi endnu ikke i EU har fundet vores ben at stå på. Vi skal have åbne standarder i softwarepolitikken, så hverken brugere eller virksomheder bliver fanget i proprietære formater. Vi skal have interoperabilitet, så borgerne kan tage deres data med sig, uhindret når data ligger i skyen. Der kan være brug for et fælles europæisk e-mærke, så handlen over landegrænser kan styrkes. Og endelig skal vi selvfølgelig fortsætte kampen mod roaming på teleområdet. Et styrket samarbejde mellem myndighederne på teleområdet kan give forbrugerne mærkbare fordele. Vi ser frem til et godt og konstruktivt samarbejde, også med den nye kommission. Tak.